Så, hej og velkommen. Vi er på vej op til Lidl, hvor vi lige skal have noget morgenmad. I gør, Mathias? Jo. Fanger lige nogle Pokémans på vejen. Hvad hedder det? I dag det bliver en, skulle til at sige heftig dag, det gør det ikke, men der kommer til at ske lidt, tror jeg. Jeg skal ind i Zoo og filme, og jeg skal filme med Jørgen og Christian, og Drastrup kommer forbi, og vi er i gang med at fange Pokémans, så jeg kan dø lige nu, fordi jeg kunne få noget i hovedet, de der taber. Og alt muligt, det er helt hjernedødt i dag, der kommer til at ske så meget, mand. Jeg tror slet ikke, må vi godt gå under her. Jeg tror ikke, vi må gå under her. Der er sat sådan et rigtig fint... Der er en kofling. Er der en kofling? Der er sat sådan et rigtig fint her, så man ikke kan gå forbi. Nå, okay. Nå, men følg med i dag, der kommer til at ske rigtig ekstreme ting. Åh. Så har vi fået købt noget brød og noget milkshake, og jeg ved ikke hvad, så nu skal vi rigtig ude at fange Pokémon og rigtig spise morgenmad. Og så er man godt nok nær med sin bænke. Der er så sjovt i Afrika. Ja, ja, ja. Flyvemaskinen, stop her, skal vi af, før hvis du ser ind. Så er vi på vej ud over til Jørgen, hvor jeg lige skal hente alt kostyme, hat og sådan noget. Jeg lige har liggende over ved ham, og så kommer Drastrup, hvis han ikke allerede holder ved med, og samler os op. Hej. Hej, ven. Skal vi kramme? Skal vi komme i sol, eller hvad? Så skal du sige ja. Jamen, filmer du? Ja, sig lige ja. Ja, vi kommer i sol. Jeg må super. Lige se den der. Nu skal vi rigtig i sol og se på dyre og nusse dem og alt muligt. Vi skulle lige nusse geder. Så er vi på vej i sno. Ja. Og, men hvordan vil du komme ind? Jeg regner med at gå ind. Åh, oh, ja, okay. Men der var lidt lang kø, så lige se, hvor lang tid det kommer til at tage. Jeg håber, at søkøerne, de stadigvæk er der. Fordi sidste gang, jeg var inde og prøvede at filme dem, der gemte de sig. De er lidt kamerasky. Ellers så kan du vel bare... Kasper, vi bliver nødt til at lave en aftale. Vi bliver nødt til ja, det er ikke spørge Kasper. Du bliver nødt til at sige til mig, hver gang du tænder kameraet, om det er spørge Kasper, eller om det ikke er spørge Kasper. Det er ikke spørge Kasper. Jeg skal nok lade være. Så vi kommer i zoo, som I kan se. Der er dyr lige her. Hvad så? Det er dyr. Arh, hvad hedder det? Jeg tror lige, vi smutter ned på den café, jeg redigerede på sidst. Og så skal vi lige ned og redigere. Ja. Har du husket at sige, at du skal gå ind, man skal gå ind og følge mig inde på YouTube? Hvad er det? Kun derfor, du vil være, eller hvad? Det er youtube.com. Skråstrej Christian Rapp. Fiskefrikadeller, gør det ikke? Ej, fiskefilet. Ja. Men det er dejligt. Ja, jeg vil lige få redigeret. Hurtigt. Skål. Ligesom resten af bordet, jo. Vi skal lige så godt for resten af bordet, ja. Det smagte ufatteligt dårligt, det der. Jeg synes, det smagte lidt af sædet. Har du smagt sædet før, eller hvad? Nej, det har jeg ikke, men du ved... Det var ulækkert, der var sådan klumper i, og... Ja. Altså, da jeg sagde sædet, så mente jeg, den smagte, som jeg ville forestille mig, sædet smager, hvis jeg skulle... Så du har ikke smagt sædet? Nej. Super. Nå, men videoen er ved at gemme ud, og så, hvad hedder det, skal lige gemme den ud her, så skal vi videre ind til søkøerne. Jeg skal have en tola. Nå, nu er det hvad, femte gang, jeg prøver at
gav mig ud i det her fucking Premiere-PC, og det crashede hver eneste gang. Nu prøver jeg lige igen. Der er ikke noget, jeg kan gøre. Vi er bare nødt til at bare... Jeg er nødt til, jeg tror måske det er fordi jeg gemmer det ud i H264, eller ja. Så jeg er nødt til at... Ja, altså jeg fik redigeret vloggen, min computer er crashet 17 gange. Og det har jeg virkelig, virkelig lange nødser over lige nu. Så nu skal vi ned og få optaget det med den søko der, og så har jeg aftalt med Jørgen, at vi gemmer det ud på hans computer eller sådan noget. Og så, jeg ved jeg ikke, altså så må jeg se at finde ud af, hvorfor fanden min computer lige vælger at fuck op. Er det ikke irriterende? Jo. Det jeg synes, I skal gøre, det er, at I skal følge Christian Dreyer. Du. Er de ikke? Nej. Er der ikke løber dernede? Nej. Det er det, der er snak, der bliver med. Og lige det der leve i andre. Så hænger du penge af derfor. Hvad er det, det er fordi, det er apper. Gorilla. Christian Drost. Skal du ikke have en madpakke? Nej. Det er din, Kasper. Du har glemt den. Okay. Mathias, så noget med, at du er bange for fugle? Nej. Jo, du er. Jeg ser, du flyver. Hvorfor ikke det? Hvad er det for en farve, de har? Det er orange. Ja, okay. Men hvad for en fugl gør det der til? Det er en papegøje. Det er jeg sgu da ikke. Så nu har vi faktisk fået det, vi skulle have herinde i zoo. Det plejer ikke at være sådan, man kan... Det plejer at være sådan, hvor man kan se vand rundt om her. Nå. Men vi er færdige. Hvorfor er det slukket? Hey, det er sgu da Nicolas Bro, er det ikke? Jo, det er Nicolai Bro. Nicolai Bro, er det ikke ham? Det er dig, der er Nicolai Bro. Det er sgu da Nicolai Bro, mand. Er det til at spørge Kasper nu, eller hvad? Yes, det er faktisk der at spørge Kasper. De her pingviner, de har været med i min vlog 3 gange nu. Der er sådan nogle cool pingviner. Ja, de er meget seje. Hvorfor har den sådan et perlehalsbånd rundt om? Jamen, det er noget, de får i naturen, når de bliver født. Hvor de er i panik. Så er det en pingvin herude. Ja. Hvad er du for et dyr? Jamen, jeg er sådan en lemur. Drastrup, kom nu ud i det andet fra. Du skal ikke gå ind til Drastrup. Kom nu ikke ind til dyrene. Hvor er du her? Det er sjovt, for det er aber. Ja. What the fuck? Nå, men hvad var det, de hed? Mongo Stige bror Sut, åbenbart. Så vil jeg have det i sol. Der ligger en bold dernede, de spiller fodbold. Nå, så har vi været inde og filme i parken. De har faktisk... Kan man slet ikke komme ind nu, eller hvad? Hvad er klokken? Den er 18. 18? Lukker billetsal kl. 18. Nå, det står der lige der. Billetsal lukker kl. 18. Så nu skal vi lige hjem til Jørgen. Det ved jeg ikke, om jeg har sagt, men jeg skal hjem til Jørgen, og hvad hedder det, gennem den video ude i vloggen, der faktisk skulle være op for 2-3 timer siden, som ikke kunne komme op, og så må jeg finde ud af, om min bærbar, den vil gøre det her hver eneste gang fremover, eller om det bare er nu her, den gør det. Jeg håber fandme ikke, altså hvis den begynder det fremover, så kan jeg ikke, så er det bare at rippe min computer. Fedt, så færdig med daily vlog. Og det er god clickbait, er det ikke? Må jeg spørge dig om noget? Ja. Hvad fanden er det der? Det er mit Instagram-navn. Har du fået flere følgere, siden du puttede den på? Nej. En soko. Vi ses på TV. Ses.
Du skal ikke lave den der, hvis du ikke vil... Okay. Okay. Ses der så. Det gør vi. Kom ind, far. Vi skal ud og spise nu. Så er vi kommet på flammen. Er du klar til at spise? Det er mad. Der er mad nu. Følg Christian. Så har vi været på flamme og spise. Og nu er vi på vej op til bilen. Ja. Nede på havnen, er det planen? Nede på havnen. Ja, nede på havnen og se den smukke solnedgang. Og folk, der fanger pokémoner. Jeg ved ikke, hvor mange der er nede lige nu, fordi det har regnet imens. Men der plejer jo, som I ved, at være mange dernede. Er der mange mennesker? Kan vi, ja, der er rigtig mange mennesker. Kan vi gå i læ et eller andet sted? Ja, ja, man kan gemme sig. Tror du skal ned der, hvis vi skal have en chance for at komme hjem til ham? Hej, goddag. Hvad hedder det? Jeg tænker, at vi... nu regner det nemlig ikke. Jeg tænker, sådan, det er ved at være sådan, okay, så inden vi kommer derud og sådan noget, så er det sikkert fint nok med lyset og sådan noget. Så jeg tænker at sige til Christian, at han skal komme over til dig, og så Maja Drastrup, vi er på vej over til dig, så... Så... Vi er bil. Det er fordi, jeg har fået Drastrup til at være runner. Hej. Ja, så er han en runner. Og fluffer, så du kan bare sige til. Ja, du kan bare sige. Var det ikke? Jo. Hvad hedder det? Goddag. Ja, yeah, what up, Pokémon? Kom ind. Nå, og jeg vil lige, vi får lige filmet det her, og så vender jeg tilbage. I skal huske at følge Christian. Så har vi fået filmet! Jubi! Kasper slaver. Ja. Men nu, jeg synes, jeg har betalt jer rigeligt i det her, så det... Apropos det, jeg lagde ud for dig på flammen, det ved jeg ikke lige, om vi skal få... Nå, men kører du os tilbage nu, eller hvad? Ja, naturligvis. Ses. Hej. Skal vi krav? Ja, det er lidt akavet, vi gør det her, Mikkel. Ja. Hej. Nå, nu har vi fået det hele over. Nu vil jeg smytte op og sove. Du må også sove godt. Ja, du kan zoome ind på uret, ja. Klokken er snart 1:30, eller den er 1:30. Ja, den er 1:30. Ja. Så jeg tror også, det bliver tid, vi kan putte sove. Nå, jeg vil sige, den ser godt nok løs. Hold kæft, det fucking gorillapot, det dræber mig en eller anden dag, eller mit kamera en eller anden dag. Jeg vil bare sige tak, fordi I så med på vloggen. Jeg håber, I er nødt til med, og så ses vi i morgen, hvis min bærbare stadigvæk gider at kæmpe min video ud. Altså, hvis det gør det samme i morgen, samme fejl, så må jeg til at finde ud af, hvad det er. Den crasher fuldstændig computeren, når jeg begynder at rendere det ud, og jeg var inde og læse, det kunne være noget med, at den blev overbelastet, eller ikke overbelastet, og varm, for varm. Men det nytter bare ikke rigtig noget, når jeg står der og har lidt, skal have video op. Jeg når i hvert fald ikke at teste i dag, for jeg når ikke at redigere vloggen. Jeg må gøre det i morgen, fordi jeg er sindssygt træt nu, og du er ved at gå op og sove. Jeg håber, I er nødt til med. Vi ses i morgen. Husk at abonnere på Christian Drastrup. Der er en link dernede, og der er en link lige heroppe i kort, tror jeg. Ej, det overgår jeg ikke. Der er en link dernede. Hej.